Hej og velkommen til. Vores nye JJRC H106 er bedst i test blandt droner under 1000 kroner, hvor du lige nu får mest værdi for pengene i prisklassen. Dronen vejer under 250 gram og er foldbar og kompakt, samt nem at have med på ferien eller på farten og kræver ikke dronecertifikat eller ansvarsforsikring. H106 er nem og brugervenlig for begyndere og letter ved tryk på en enkelt knap med One Key Takeoff. Som noget helt revolutionært i denne prisklasse, har dronen også forhindringssensor i fire retninger, som minimerer chancen for uventede uheld. Dronen stopper automatisk op før kollision med en forhindring i dronens bane. Denne teknologi har hidtil kun været forbeholdt vores styre og større droner fra aftaler DJI, men kan nu fås til under 1000 kroner. Dronen har et HD-kamera i fronten og et kamera i bunden. Kameraet er justerbart automatisk i 90 grader. H106 understøtter også gesture control, så du nemt og hurtigt kan skyde billeder og fotos blot ved et enkelt håndtegn. Dronen er sjov at flyve og har eksempelvis 360 flips og tre forskellige hastigheder, så du nemt kan øge sværhedsgraden i takt med, at du bliver en bedre dronepilot. Med H106 kan du nemt og hurtigt dele dine billeder og video med venner og familie ved tryk på en enkelt knap. Bestil din JJRC H106 nu på droneland.dk og få dag-til-dag -dag levering og gratis bonus plus medlemskaber oveni.